fører bolden frem for Randers. Fisker, det er godt angreb. Thomsen kommer med indlægget over mod Ishak med afslutning. Ja, ja. Udmærket. Og så fik vi også det første skud på mål i opgøret. Og må jeg sige, den her afslutning er lige for sig også okay. Den er jo svær. Han skal hente bolden bag ved sig selv. Men ingen problemer for Jesper Hansen i målet. Ja, det er godt brudt det der, at Johnny Thomsen griber ind over for Michael Lump. To mand ind i boksen, ind imod den forreste stolpe, det er Poirier. Men den ligger på ydersiden af nettet. Ja, og bolden ligger så også rigtig i situationen selvfølgelig. Ja. Svær bold at kunne sparke ind derfra. Uha, det er farligt boldtab det der. Poirier, der sætter den op imod. Ishak rundt om Jesper Hansen og 1-0 til Randers, der havde hjælp med at råbe bolden tidligt, men en forfærdelig forsvarsfejl, men Poirier. En forfærdelig boldtab, det er Ørnskov. Og så er det altså iskoldt. Og leverer vel afgørelsen, kan man roligt sige. Her er det Lump, der slår den der ind foran imod Kimoto, og det er en kæmpe mulighed. To omgange. Kom henad, her får vi lige chancen igen. Kimoto, der bliver uden for feltet. Godt reddet i to omgange oven i købet. Forsgaard, der følger op på den. Ja, man kan sige, at Massasen, han aner overhovedet ikke, hvor Ojo han er henad. Men den skal han jo selvfølgelig sparke ind i netmaskerne. Den der er måske mere svær inden kampen, men altså, det er voldsomt, at der kan ligge sådan en vandpyt der ved det. Ja, det er Brandtrup med indlægget. Den kan ikke komme ud til derinde. Så er det Thomsen, der ikke får sparket væk. Afslutningen. Kæmpe chance det her til Christoffer Larsen. De falder søvn. Det skal han på den her aflevering. Den er ikke svær. Han kan gå og tage den her. Den skal han selvfølgelig bare gå ud og tage med hans højde. Og så er det selvfølgelig et stort kiks. Ah, det er godt lavet. Ishak dæmper den lige for Fisker, der sender den afsted der til Poirier. Ikke offside. 2-0 til Randers. Nej, hvor har de gjort ondt på hjemmeholdet. Den angrebsdue her. Fortjent. Og der bliver appelleret for, at der er offside. Ja, så skal det være Brandrup, der ophæver den. Vi kan ikke rigtig se det helt tydeligt på de her billeder. Lumba er i hvert fald meget, meget utilfreds.